Der er nogen, der griner af, at man gemmer de mærkeligste ting, ikke? Men de kan jo komme ind til gode senere ind i livet. Af ting, man vil fortryde, man har skilt sig af med, ikke? Med hensyn til tøj og sådan noget. Så kan jeg da godt finde på at tage en sort sæk og lægge en hel masse, jeg ikke bruger, og så ned til genbrugscontaineren, ikke? Men man skal jo være sikker på, at det er noget, som andre også vil have, og som de kan få solgt og sådan noget, så det ikke går til spilde. Og så er det næsten bedre at gemme det. Men altså, det er jo det mest fantastiske her, det er jo de her tasker, jeg har her, ikke også? Det er de her tasker her. De er ret, altså, fra det tidligere Østeuropa har jeg i hvert fald fået at vide på et loppemarked. Jeg har selv været i det tidligere Østeuropa. Og selvfølgelig var der mange problemer i de samfund, men der var mange smukke ting at finde alligevel. Prag var også kendt af Tjekkoslovakiet for deres fantastiske marionetdukker og sådan noget. Så det var nogen, der havde købt det her i Østeuropa. Og altså, det er også en anden taske her, ikke også? Det er ikke så godt at bruge læder, når man er veganer, men det er da trods alt genbrug. De her tasker her, det er bare sådan noget med sådan lidt overskudsting, jeg har, som jeg ikke kan skille mig af med. Men den er også, prøv at se den en gang, prøv at se, helt ærligt. Prøv at se, den er da fantastisk, ikke? Sådan taske, men der er ikke nogen hang på. Der er sådan en her, sådan her ser den ud, ikke også? Nå, jeg ved ikke, den er måske ikke så handy, den er måske ikke så praktisk, men altså. Nå, men der har jeg så her. Det er meget sjovt at se, hvad jeg egentlig gemmer, ikke også? Det var sort kjole. Ja, det er selvfølgelig meget enkelt. Den er ikke ligefrem det dyreste, men den er faktisk, den er eviggyldig, vil jeg sige. Jeg må have noget tidløst, ikke også? At gemme, jeg har sådan en her. Sådan en kappe her. Jamen, den er da fint til, at man kan have den ud over et eller andet, hvis det er lidt køligt en sommeraften eller et eller andet, ikke også? Så har jeg en kjole. En kjole her, som det er til kvinder i store størrelser. Okay, tak. Nå, tak skal du have. Nå, er det for store kvinder? Det kan jeg ikke helt forstå. Nå, men den kan jeg i hvert fald godt passe. Det kan også godt bruges som badetøj, det her sådan en tænketop her, ikke også? Men min krop er ikke, hvad den har været efter blanding af medicinering og overgangsalder og alt muligt, så er jeg jo ikke så slank mere, kan man sige. Men det har jeg jo været. Men nu gider jeg snakke om det. Det trøster mig, at jeg fik lov til at være slank, da jeg var ung. Men det er jo noget crap, ikke også? Altså undskyld mig, men man ser ud, som man gør, og man må prøve at få det bedste ud af det, ikke? Girl power, stod der girl power for den her. Det er selvfølgelig humoristisk at have på, når man er en ældre kvinde, men det er ikke Spice Girls, så hedder det logo. Det er motto der. Logoet, det kender jeg ikke. Det er meget sød t-shirt, ikke? En grøn trøje. Jeg tænker, at man gemmer de sjoveste ting, ikke også? Sådan en grøn trøje her, den er da dejlig. Den der skøn. Et tørklæde her. Hvorfor køber man sådan noget? Men det er godt med tørklæder. Det kan style et sæt, det kan style et outfit. Det kan style en kjole, det kan gøre alt muligt. Det er overskæg, der er på. Ja, det er overskæg. Det er simpelthen overskæg. Okay? Det er bunden, da jeg var ung, der var det moderne, sådan en særrum her. Rundt om, ikke også? Det kan man have rundt, det kan også gøre. Tørklæde her, ikke også? Tørklæde. Så fast. Irriterende. Tørklæde. Det kan også gøre. Hår rundt om håret. Ja, multifunktionelt. Det er, når det bliver vinter. Der skal gå med kjoler, så sådan et par uldne strømper her. Sådan et par uldne strømper. Er det ikke dejligt? Den her har siddet løs på mig, men det gør den ikke mere. Den sidder stadig meget pænt. Sådan en kjole her, ikke også? Den er også meget sød. Et korset. Jeg troede, det var nemmere at få på. Jeg troede, det er sindssygt svært at få på. Jeg troede, det var nemmere, sådan, så jeg kunne måske passe nogle andre kjoler eller et eller andet. Men nej, det bliver bare her. Det var lidt for fjollet. Sorte strømpebukser kan altid bruges. Så en anden taske her.
Den anden taske her, hvad det er? Det er meget sådan en kombitøj. Altså, det kan man egentlig godt lave en kombi-garderobe af det her, ikke også? Altså, lækkert, når det er koldt. Lækkert. Hygge. Hjemmehygge et eller andet. Så peace and love. Det er måske lidt banalt, men det er da meget sjovt, ikke? Hætte på. Hætte seriøst. Leggings. Jeg sylte lidt mig ned ved fødderne her. Ja. En julenederdel. Jamen, det er jo ikke kun til jul, vel? Det er jo ikke kun den ene jul, man skal bruge den, vel? Den kan jo bruges til alt muligt andet også, ikke? Det er jo fint, den er. Det er så flot. Og hvad er det? Den er skøn. Den er skøn, den her. Den er simpelthen dejlig. Den er sådan lidt 70'er-agtig. Det ligner nærmest min mor, hun syede kjoler af gamle dynebetræk. Det kan også godt være, at det her er et gammelt dynebetræk, men jeg synes, den er super sød, og den er rigtig dejlig at have på. Sådan en her. Prøv lige at se. Det er også sådan en, der kan bruges til alt. Det kan bruges ud over alle mulige ting. Altså hvad enten man er til jeans, eller til tanktop, eller til kjoler, eller til stropkjoler, eller til stramtøj, eller hvad man er til. Så kan man have den her ud over, ikke også? Den er da fint, så det er dejligt, ikke også? Det eneste jeg har, der ikke har købt i genbrug, det er den her. Det var fordi jeg skulle overnatte i København ved et tilfælde, at det var med, at jeg skulle have været hjemme. Og så var jeg nødt til at flytte på hotel, og så skulle jeg have en trøje på. Og det var så den her, den jeg købte i Fjolstræde. Det var sådan noget, det kostede 100 kroner eller sådan noget. Det var sådan en af de der butikker der, som mange turister går i, tror jeg. Så er der sådan en, som man kan have indenunder. Den kan man både have indenunder den her, og man kan have den indenunder en kjole, hvis den er gennemsigtig, ikke? Så redder den en gennemsigtig kjole, så det skal man ikke. Det er ikke spild at have sådan en billig sag. Det er det bestemt ikke. Så sådan noget her, jeg godt kan lide til om vinteren, ikke også? Det har været langt, så det går ud over et frak. En tætsiddende frak. Eller en smal frak, hvad man sige, ikke? Der ser det pænt ud over. Men det er sådan sjælevarmer. Det er meget flot. Det er sådan nogle kombi-ting, jeg har her, ikke også? Og så til sidst, så er der den her trøje her. Der kan man også have noget indenunder, ikke også? Og så den her, ikke også? Det er lækker strik, synes jeg. Ja, det var så, det er noget, jeg bare har gemt, som jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre med, men det kan sagtens stadig bruges. Men altså sådan lidt i forlegenhed, fordi ellers kunne man gøre det, som vi gjorde tidligere i psykiatrien, hvor vi havde tøjbyttedag for kvinderne, ikke? Og det kan man også gøre for sine veninder, og man kan gøre det i nabolaget, og alt muligt, ikke? Også det kunne man sagtens finde ud af, hvis der ellers er tilslutning til det. Men det var så mine ting her. Ja.